Kom maj, du søde Mille, fordi der skal vi på klubtur. Du er gammel, når du siger det. Kom maj, du søde Mille. Jeg er altid gammel. Vi skal på klubtur i maj. Ja. Vi kommer hele landet rundt. Lige midt i konfirmationshøjsæson. Har du så tid, Morten, eller skal du... Maj måned. Vi glæder os. Det er skønt at skulle afsted i en forårsmåned, faktisk. Og det bliver godt af så mange årsager. Ikke mindst fordi, at maj måned har jeg fødselsdag. Nej. Så jeg kommer måske til den 13. maj. Så jeg kommer måske til at fejre den med jer to. Og det har jeg bare ønsket mig så mange år. Ja. Det bliver ikke... Du skal ikke forvente det store. I hvert fald ikke, hvis det knaller Fjeldstedskolen. Så skal du lige sige noget spiffigt. Ja, det er ikke noget. Join os, maj 2014. Vi kommer ikke torsdag eller fredag heller. Der skal lige til banko. Og Morten er ikke først på, fordi han er den nyeste af os, men fordi han skal tidligere. Ja. Og endnu flere jokes omkring Morten ikke er så gammel.